Hey, hvad så om? Velkommen til Random Game. Det er ikke 90. Vi spiller med Demon Freeze, og vi spiller sammen med Girl Gaming DK. Vi har kun 14. Du skal gå bag dig, og du skal gå bag dig. Ikke lige bag mig, nej. Jo, du skal gå lige bag dig, fordi der er GPK-ruter, der er masser af titus. Jamen, der er mega mange, der går den vej, der er du sindssygt. Der er ingen, der går den der anden vej. Laura. Laura, lad være med at gå ud. Bare bliv der. Du dør ikke, vel? Nej. Har du en anden rute? Jeg var sådan, jeg blev nakket ud i landet. Du dør ikke, vel? Nej. Ej, seriøst, lortepenge. Kom, Laura, vi går den her vej. Jeg spiser en kartoffel, som Beto har taget bagefter, jeg lige har spist lidt. Pas på. Løb. Eller der var ingen, der gik den her vej. Prøv lige at sige noget, Laura. Ja. Han kommer. Gør han. Langt bag os. Langt bag os. Men jeg har stensvær, men jeg har bare ikke en skid armor, så... Eller jo, jeg har... Kom op her på tårnet. Jeg så også... Kom op på tårnet. Jeg hader det her map. Jeg falder altid ned i hullerne, og det er så pinligt. Hvis jeg gør det, så tager du den ikke med, vel? Er du oppe på tårnet nu? Så siger jeg bare, at jeg er død. Hvad? Ja, du kommer. Er han efter mig? Nej. Det er bare lige, for jeg ikke forstår. Ja, mine penge, de er de værste. Shit. Hvad fanden er den fucking chest der? Nej, det er ikke den her side. Det er den her side. Titsyven. Er det ikke en titsy? Jeg mener, det er en titsy. Lad være med at gå ned efter noget, du ikke tror, du kan klare i parkour. Jamen, det kan jeg da godt. Kæft, det er pinligt, hvis jeg ikke gør så. Yes, jeg kunne gå parkouren. Den anden titsy, den tager vi altså ikke. Jeg begynder at gå ned mod det der landskab, hvis du ved, hvor den der lille by dernede. Ja, det gør det bare. Jeg skal lige forsikre mig, at han ikke kommer. Så jeg gider kraftedeme ikke, at du dør nu. Se, nu er det good to... Wow, jeg var tæt på at falde ned. Du er sindssyg. Nu er gamet good to go. Altså bare man ikke falder ned. Yeah. Der er kun 6 tilbage. Derfor skal vi lige have noget OP armor. Inden... Jeg tog du... Ja, hvad fuck skal vi bruge en båd til? Tag dig god tid til at komme ned, okay? Fuck! Åh! Er du sindssyg? Er du sindssyg? Jeg var tæt på at falde ned. Wow! Var du også tæt på? Wow. Slap off. Var du også tæt på? Jeg var faktisk lidt tæt. Jeg sveder som en eller anden sindssyg lige nu på mine hænder. Ja, det gør jeg også. Helt vildt sindssyg. Fordi der er lava. Det er fordi der er lava. Åh, min næste klør helvedes til. Jeg sveder helt vildt. Jeg kan næsten ikke ramme tasterne. De glider næsten fra mig. Og jeg har snart fødselsdag, hvis de gerne vil vide det. Tager du så slikpind med i klassen eller noget? Ja. Tager du slik med? Jeg tager slikpind med. Kæft så pik. Kæft, du er nederen. Nej, shit. Godt, jeg ikke slog den hjelm ud. Jeg kan crafte et iron sword, men det venter jeg sgu lige med. Boom. Jeg kan crafte et iron sword, men har du et stone sword? Nej. Hvorfor et sword har du? Kæft, for jeg dårlig armor. Jeg har 2 armor bars. Wow. Okay, jeg vil gerne donere nogle guldbukser til dig. Men så mister jeg bare. Jeg vil gerne donere nogle guldbukser til dig. Hvorfor du har ikke et stone sword her? Nej. Der. Og så har jeg lige stone sword der, og så kan du lige få... jeg skal lige være sikker på, at jeg ikke smider dem ned. Har du taget den her op? På langt. Nej. Har du en iron? Min næste. Den deroppe har jeg taget. Den her? Nej, jeg har lige brugt mine irons på en iron sword. Ja, den har jeg taget. Oh shit. Den havde du taget. Wow, vi skal altså lige passe på, vi ikke... Nej, lov! Jeg er bare lige bange for, at der var kommet en bag mig, så hvis jeg havde slået dig, Alfred, så havde du fandme været død. Går vi ikke ned under spawn der? Det ved der jeg ikke. Den der... Det der hus der, det er jo det kan blive kørerute. Det der er mange, der går, men... Lad være med at tage den vej. Tag den lige ud der. Den her? Kender du godt det? Ja, jeg tror vist godt, jeg kender det. Sådan der er et par traps dernede, mener jeg. Ja, det er der. Ved du, hvor de traps er? Det er ikke en trap.
Jo, jeg tror vi skal godt, jeg ved, hvad en. Der er en dobbelt chest, der er Wow, en trap. hvad fanden er det her? Det er en trap. Jeg sagde, det var en trap. Se, hvis du... Sådan. Og lad være med at gå hen til den. Har du en iron? Ja. Så craft et iron sword til dig. Ja, bare videre. Altså, virkelig. Mad. Og ja, jeg spiller med Rough default edit. Se her. Det gør jeg også. 5 tilbage. Det er rimelig kedeligt game indtil videre. Ja. Men man skal jo tage alt med. Yes. Den der vej skal vi ikke gå. Den der vej går vi ikke. Det er fucking svært parkour. Ja, jeg kender det godt. Hernede, der er ikke parkour vel? Nej, der kan man ikke dø, kan man? Der er et team oppe i spawn, tror jeg. Ja, det er der også. Hernede, der er der vist en... Er det ikke en tier 2? Det mener jeg faktisk, det er. Nej, det var der ikke. Det var en tier 1 med nogle pile. Jeg aner ikke, hvor der er chests lige her. Men vi skal huske, hvad der er så. Der er en chest deroppe. Og der er en chest hernede. Ikke en skide godt. Der er sgu da sygt mange chests hernede. Så jeg med, de kommer lige om lidt. Har du taget den her hen? Fuck, jeg er bange for, det er en trap. Wow, der ligger mange ting lige der. Jamen, det er fordi, jeg lige smidt det. Jeg sagde lige, der ligger mange syge ting. Der burde sgu da... Ja, der er en chest lige her. Bare en tier 1, men altså... Hvad kan man ikke... Der burde... Det var ikke engang en tier 2. Det er lort. De er ikke oppe i spawn mere, Laura. Okay. Hvis de kommer, så er vi fucked. Kan jeg lige få iron, så jeg kan lave iron sword med det samme? Har du også en stik? Ja. Er det den her vej, vi... Nej, det er ikke engang den her vej, vi kommer fra. Så er det bare der, hvor du skulle sige, nej, jeg har en 10. Nej, jeg har 5. Og jeg Nej, har 5. den her vej skal vi. Vi skal den her vej. Nej, vi lige går den her vej. Nej, fordi der er vist en til 20 hernede. Jo, nede i det her guldrum, der er en til 20. Jamen, jeg går videre. Ja. Var der noget godt i den? Nej, men jeg har ikke taget til 20 endnu. Det er... Jeg kan bare ikke huske, hvor den er. Det er sådan et der med, at man skal trække en eller anden... Man kan lever. Kan vi bare komme videre? Nej, jeg vil have til 20. Jeg kan bare ikke huske det, hvor den er henne. Nu sidder jeg i gang til at siger, den er lige der, tag den nu, den er lige der. Og jeg kan bare ikke skide se, jeg er mega blind. Jeg kommer lige ned til dig. Min lillebror dør, og jeg er blind. Tager vi den her med, selvom vi dør til teamet? Nej, tror jeg ikke. Jeg går i hvert fald ikke, du må godt. Vi ser til, om vi tager den med. Ja. Laura, er du gået herned? Er det ikke en trap? Nej. Er der en chest hernede? Der er en til 20 et eller andet sted, jeg kan bare ikke huske hvor. Jeg er 100p på, at der er en chest et eller andet sted. Jeg så Huawei's video. Lige her, jeg har fundet den. Kæft, jeg er dårlig. Se, det var det, jeg sagde med, at jeg var blind. Var det en nej, det var en 20, så. Nå, klart da. Det er meget. Jeg har fundet en chest, jeg ved ikke lige, om det var til 20. Altså. Det er 2 teams, så... Vi skal ind til spawn. Det var sygt, hvis vi fik team. Så lader du mig vinde, ikke? Jo. Ja, tusind tak for. Skal vi ikke bare sige, at vi skiftes til at vinde? Du vandt den første, så vinder jeg den efter dig, altså. Fuck, jeg synes, jeg så den ene til. Det er mest færre, synes jeg. Fuck, jeg var lige ved at der. Okay, pas på. Du går først. Ja. Hvis du falder ned i lava nu, så dør jeg. Og det er bogstaveligt talt, jeg dør. Lad være med hvis der er en, der falder ned i, så stopper man altså ikke recordingen. Jeg tør ikke. Det tør jeg ikke. Nej! Okay, rolig nu. Jeg troede lige... Er der ikke noget andet her på skibet? Kender du godt det skib her? Ja. Jeg kender overhovedet ikke det skib her. Jeg spiller aldrig Demon's Freeze. Jeg gør heller ikke det lorte map. Og så sidder vi og som og spiller det lige nu. Yes! Yes. Han tænkte engang til at bare... Fuck. Nej, jeg kan altså ikke finde nogen til der. Der er et crafting table her, hvis du skal have dit iron sword. Fuck, hvor fedt. Ups, jeg bandede. Okay. Bum. Jeg kan lave fucking mange arrows. Ups. Jeg kan lave mega mange arrows. Eller ok mange. Hvor mange har du? Wow, jeg er bare så dårlig til at lave arrows. Hvor mange arrows har du? Jeg kan lige craft 4 mere. Okay, så har jeg 14 og der. Har du en godt? Ja. Makro. Jeg har 26. Ej, jeg skal nok ikke bruge makro på en recording. Det er lidt... Jeg har 26. Hvor mange har du? 14. Og jeg laver sgu da også lige en... Fint nok til mig. En FNS.
Okay, hvis jeg falder i nu. Lad nu være. Laura, bare bliv der, så du er sikker. Bare bliv, hvor du står. Jeg hopper ned i lava. Jeg nåede ikke at hoppe ned. Pis. Team. Ej, nej, ja. Team har kraftet mig ikke med ham der. Han er fucking dårlig. Ej. Okay, nej, han er ikke fucking dårlig. Jeg tager mine ord tilbage. Siden du ikke siger, han er dårlig. Wow, halvanden liv. Har du et gap? Hvad har du? Spis det her. Jeg har ikke flere, men altså. Syg. Jeg wrecker ham sgu da totalt. Ikke. Jeg har sådan 5 liv, tror jeg. Nej, 6 liv. Yes! Jeg skal bare have de her arrows. Må jeg godt dræbe dig? Ja, dræb mig. Okay, så næste gang så vinder du. Skal nok love. Men tak for at I så med. Hej.